Jeg studerede i Karlsruhe på Hochschule für Musik hos Martin Ostertag fra 2004 til 2006. Det er anderledes at studere i Tyskland end i Danmark inden for mit felt, fordi at Tyskland er et kæmpe område for klassisk musik, som det er lidt svært at matche med kun 5 millioner mennesker her i landet. Og derfor har man fornemmelsen, når man krydser grænsen til Tyskland, at man ligesom træder ind i den centrale del af den klassiske musiksverden, ikke? Fordel for mig at studere i Tyskland, fordi at jeg har oplevet den her ekstreme grundighed, som jeg synes, de tyske musikere har på egen krop, om man så må sige. Jeg havde en meget grundig lærer i Karlsruhe, som lærte mig nogle utrolig vigtige, basale ting om det at spille cello og det at tænke musik. Jeg synes, det er vigtigt, at vi lærer at tale tysk i Danmark, fordi det er meget naturligt, at man kan kommunikere direkte med sine naboer. Når nu sproget ligner så meget dansk, som det gør, så er der jo ikke nogen grund til at kommunikere med dem på engelsk, kan man sige. Og så er der den der bonus med, at man får så utrolig meget igen, når man åbner munden på folks eget sprog. Altså, de er utrolig imponeret over, at man kan det, og det er faktisk ikke så meget arbejde i virkeligheden, der ligger i at lære det. Tilbage i 2009, der gik jeg på den grafiske uddannelse på Teknisk Skole, og vi tog på studietur til Berlin. Det var bare 4 dage, hvor vi skulle rundt og lave et lille projekt. Og i løbet af de 4 dage, der blev jeg stærkt forelsket i byen. Da jeg gik i skole, der havde jeg ikke nogen interesse i at lære tysk. Både i folkeskolen og også i gymnasiet. Desværre, det var sådan, jeg oplevede det dengang, så var det obligatorisk, så jeg var jo nødt til at gøre det. Men jeg brugte langt mere tid på at sidde og tegne kruseduller i min bog, end jeg brugte på rent faktisk at lytte efter, hvad læreren sagde. Jeg havde det sådan dengang, at der jo, altså hvorfor skal jeg spille jeg synes, det var at spilde min tid, fordi jeg var jo ligeglad med Tyskland. Jeg skulle jo aldrig nogensinde bo i Tyskland, så hvad skulle jeg jo bruge tysk til? Og så kan jeg jo så sidde her og synes, at jeg er godt fjollet, når jeg i en alder af, jeg kan ikke huske det, 23, flytter til Berlin. Og det viser sig, at jeg elsker byen, og jeg elsker i virkeligheden også sproget. Jeg er ikke så god til at fortryde ting, men hvis jeg skulle fortryde noget, kunne jeg nok godt fortryde, at jeg ikke havde gjort noget ud af at lære tysk, da jeg gik i gymnasiet. Selv hvis jeg bare havde gjort det samme ud af det som alle andre, fordi man kommer ikke ud af gymnasiet eller folkeskolen og er perfekt til tysk. Det gør man ikke. Men jeg kan jo se på de andre få danske veninder, jeg har i byen her, at de med deres tyskkundskaber fra gymnasiet har udviklet et virkelig godt tysk. Altså de kan fuldt ud samtale på tysk nu. Og hvis jeg havde gjort det samme, havde jeg også kunne det samme nu. Så det er jeg lidt ærgerlig over, at jeg ikke gjorde noget ved. Altså min succeshistorie er jo hele min forretning, at havde jeg ikke kun tysk, eller haft troen på, at jeg kunne lære det, jamen så havde jeg jo ikke haft Berlinmaleren i dag, og 8 ansatte, og de 4 år i Berlin. Det havde jeg jo ikke kunnet opleve, eller havde jeg ikke fået med, hvis ikke jeg kunne tysk. Og derfor er jeg glad for, at jeg behersker det tyske, som jeg gør i dag. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at unge danskere de lærer at tale tysk. Man skal tage alt det med, man kan få fra skolen og fra gymnasiet, eller hvor man lærer det henne. Fordi det kan bringe en langt. Og vil man være selvstændig, eller vil man bare arbejde i udlandet, jamen, så er det vigtigt med fremmedsprog. Og tysk er et godt sprog. Det tyske har jeg brugt hele vejen igennem mit kendskab til sproget, men også mit kendskab til, hvordan tyskere er med hinanden, hvordan tyske virksomheder fungerer. Og har ligesom udviklet det mere og mere, og har så her i det advokatfirma, jeg nu simpelthen lavet det som en selvstændig afdeling, der så tager det tyske forhold. Når jeg arbejder med tyske klienter, så oplever jeg ofte, at de er rigtig gode til engelsk. Og især sådan, måske en lidt yngre generation er faktisk rigtig god til engelsk. Men jeg oplever også, at det er en fordel at kunne tysk, fordi så kan man ligesom tale med dem på en anden måde, når man taler på
med dem på deres modersmål. Man kan ligesom komme sådan ind under huden for alvor, når man kan tale på den måde. Og det man også oplever er, at så bliver det for alvor muligt at være med om aftenen, når man går ud og spiser, eller når man ikke længere sidder omkring mødebordet, men der er lige den der uformelle kaffepause, hvor tyskerne så går hen og snakker for sig selv på tysk. Og står man så der og ikke kan tysk, jamen så er man sådan lidt udenfor. Og kan man tysk, jamen så bliver man sådan en del af det, og så bliver man også sådan af dem opfattet som en del af den her gruppe. Så det er både rart for dem, og det er meget sjovere for en selv, når man sådan kan være en del af det, i stedet for at være lidt mere fremmed, som jeg er, hvis det hele foregår på engelsk. Jeg har været på udveksling en gang i Tyskland i 2 uger, hvor jeg synes, at skolesystemet var meget anderledes i Tyskland. Der var meget større distance mellem lærer og elev i forhold til, hvad man ser i Danmark. Hvilket gjorde et vist indtryk på mig, at eleverne nærmest sang morgensang for lærerne, når kom ind i klasselokalet, i forhold til her i Danmark, hvor vi sidder og snakker i timen og måske er mindre høflige. Jeg kunne godt tænke mig at læse et eller andet med kemi. Jeg tænkte over noget som farmaci. Og her kunne tysk også være brugbart, fordi Tyskland har en rimelig stor kemisk industri, hvor man så måske kunne komme ned og arbejde. Der er også mange, der har brug for at lære tysk, fordi de skal studere et helt andet fag, men Tyskland er så tilfældigvis langt fremme på det område. Hvis man studerer filosofi, hvis man studerer arkæologi, hvis man går på musikkonservatoriet, så har man brug for tysk, fordi der er en meget stor videnskabelig tradition i Tyskland, og fordi Tyskland jo også er kendt for sin musikalske tradition, for sine komponister, for sine operaer. Det er selvfølgelig vigtigt, at man lærer af hinanden, og med interkulturel kommunikation eller interkulturel kompetence er det ikke sådan, at vi skal opføre os som tyskere, eller vi skal være som tyskere. Det handler om, at vi lærer at stikke fingrene i jorden. At vi ved, hvorfor folk reagerer, som de gør, hvorfor folk eventuelt tænker, som de gør, og vi lærer at være opmærksomme på, hvordan de taler, og hvordan man kan møde dem på, skal vi sige, neutral grund. Altså som musiker er der jo mange forskellige måder, at der er forskel på at være dansk musiker i Danmark og i Tyskland. Og en af de ting, som jeg i hvert fald har oplevet, som der er en kæmpe forskel, det er, at man i Tyskland har en helt anden respekt for at det at være musiker eller det at være komponist. Så hvor i Danmark har jeg i mange år gået rundt og sagt, at jeg spiller lidt musik og skriver lidt sange. Så er jeg i Tyskland musiker og komponist. Og det er der ikke nogen, der sådan ligesom tænker, nu har han lidt, den er god med dig, det er fint nok, at du er det. Det er der i Danmark. Så det er helt sikkert, at der er meget højere til loftet i Tyskland, og der er meget mere plads til, at man kan udfolde sig kreativt, og der er en respekt for det. Det er der helt sikkert. Det er også sådan, at når jeg er i den by, så får jeg et netværk inden for eksempel musik, men også inden for medier og så videre, som er meget vigtige i min branche. Ekstremt hurtigt. Du går i byen, så møder du en, så møder du en anden, så møder du en tredje, pludselig har du et radiointerview. Det sker ikke i Danmark. I Danmark er det sådan en lille lukket cirkel. Has a darkness to it. Something here resonates in me. Tyskland er det sted, der for mig at se fornyer teater hele tiden. Det danske skuespillere valgfarter jo til Tyskland. Men det tyske teater tager nogle kæmpe chancer, og det er meget, meget inspirerende at komme derned og prøve at tage noget af det med hjem. Tysk er et meget... det er jo et utroligt logisk sprog. Det har nogle regler, og hvis man kan dem, så kan man det. Vær nysgerrig, og lære tysk, lære engelsk, lære fransk, lære spansk, lære alt muligt. Det samler sig på et tidspunkt. Det er ligesom det er networking inde i ens eget lille system. Så lige pludselig kan sige, hey, dig derovre, det der, du lavede, da du var 14, det kan du bruge nu. Så ja. Det for ens eget lille networking-system, så vær nysgerrig på alt, også tysk. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at danskerne generelt lærer et fremmedsprog, og vi har jo vores første fremmedsprog, som er engelsk, som jo nærmest næsten er vores andet sprog nu, og en stor del af vores liv foregår på engelsk også. Men derudover, så min oplevelse i Tyskland er jo, at det er bestemt ikke alle mennesker, der taler engelsk. Og at have det tredje sprog
tror jeg er sindssygt vigtigt. Jeg synes ikke, at tysk er så svært at lære. Jeg synes, at det er et ret logisk sprog. Og når først man ligesom har sådan fundet ud af, hvad er for nogle kasser, der indgår i det, og man kan huske de her kasser, jamen, så kan man faktisk godt bygge ovenpå og lære det. Der er ikke så meget uregelmæssigt, som der er på engelsk for eksempel. Så jeg synes, når først man ligesom har lært grundstammen, så kan man godt arbejde videre ud for det og køre videre. Altså jeg har i hvert fald fået løftet mit tysk fra sådan et skoleniveau til et sådan pænt højt niveau ved at bruge de kasser, jeg lærte i skolen, og så bygge ovenpå. I Tyskland lige nu er der, på trods af vores krise, som vi havde for nogle år siden, er der stadig et rigtig stort marked. Der er rigtig mange virksomheder i Tyskland, som er førende altså i verden. Til min opfattelse så er Danmarks samarbejde med tyske virksomheder rigtig vigtigt. En meget stor del af, jeg tror faktisk stadigvæk det er sådan, at Tyskland er den største samhandelspartner for Danmark. Så en meget stor del af den samhandel, vi har med udlandet, den foregår med Tyskland. Og så er det også vores nabo. Altså, det er jo et af de lande, det er nemmest at komme til. Så derfor gør det også vigtigt, at man kan det. Og det er meget nemmere, hvis man sådan kan begå sig på det sprog, der bliver talt der, end hvis man skal tale et sprog, som både er fremmed for en selv og for dem. Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt for et lille land som Danmark at tage stilling til, at lige ved siden af os, der ligger der et land, hvor det rent faktisk er en mulighed at få nogle rigtig fede jobs. Og det her er ikke bare i Berlin, det er over hele Tyskland. Tyskland er en enormt vigtig faktor i EU. Tyskland har altid været og er stadigvæk sådan motoren i den europæiske økonomi. Og derfor er det derfra, mange ting kommer. Og hvis man som dansker kan tysk, og som ung dansker sætter sig ind i det tyske og begynder at lære det, jamen så har man mulighed for at gå ind i den maskine og være med der på en måde, som man ikke kan, hvis man ikke kan det tyske. Altså at lære tysk giver utrolig mange muligheder for de unge. Altså dels i deres erhvervsmæssige fremtid. Altså der er behov for folk, der kan forstå, hvad der foregår i Tyskland, der kan formidle økonomisk, kulturelt, historisk mellem Danmark og Tyskland. Og jeg tror på, at jeg selv er blevet langt dygtigere, end jeg vil være blevet hjemme i Danmark, efter at have været her i de her 3,5 år, eller hvor meget det nu er. Ja.